Jeg sidder her med Perle. Hun er en collie, og hun er en ægte collie, som de egentlig rigtig ser ud. Hun er 5 år. Hun har været her i 3 dage. Hun skal være her i 14 dage. Hun har nogle udfordringer. Og hendes udfordring er ikke, at hun er en hyrdehund, men hun er en hyrdehund, virkelig for alvor. Men hendes udfordringer er rent faktisk, at det er, at hun hyrder. Og hun hyrder kufferter. Hun hyrder lyde. Hun hyrder, du ved, den her, hvis vi har stegemargarine, der siger den her lyd, psh, du ved, når den er halvtommer og alt det her. Ikke? Det jeg godt vil, det er, at jeg vil egentlig godt fortælle lidt om, at hendes mor har trænet rigtig, rigtig meget i alle mulige forskellige discipliner i alt muligt. Og det er jo super godt. Det eneste, hun ikke har trænet, det er hyrde. Og det vil sige, hun er jo egentlig ikke blevet belønnet, eller det modsatte. Og når jeg siger det modsatte, så er det ikke straffet, men så er det bare belønnet for at lade være at hyrde. Du kan både belønne for at hyrde og belønne for at lade være at hyrde. Og nu vil jeg gerne vise jer, hvordan det er, at jeg egentlig belønner hende for at lade være at hyrde. Fordi det er der, jeg vil hen. Jeg vil have det modsatte af hyrde. Så får hun brugt lidt af det alligevel, det her hyrde. Og det er det, hun er så frustreret over. Det er, hun ikke får brugt det. Hun bruger det til parkour, agility og alle mulige andre ting. Dogdance og fandt eller sidder alle sammen. Men hun bliver altså ikke brugt til det, som hun egentlig er født til. Hun er en raster og en hyrdehund, virkelig for alvor. Nu vil jeg godt vise det. Den her kuffert her, vi har jo trænet lidt nu her til formiddag. Nu vil jeg egentlig godt vise, hvad det er, jeg egentlig har gjort med det. Det er fordi, at jeg vender billedet om, at i stedet for at gø af den og pive af den, jeg vil hyrde den, så kan det betale sig at gå ved siden af den. Det kan det. Og det kan betale sig at lave lidt leg med den, den her. Og det skal vi bare gøre med alle mulige mærkelige lyde. Nu starter vi altså med den her. Nu skal vi se, hvordan det ser ud. Jeg tager hende først, og så siger jeg, at det er, at hun lige kan få en godbid herhenne, hen ved kufferten, fordi så kan hun lukke den. Den er jo ikke i bevægelse. Den er der bare. Så viser jeg hende lige, at hun kan altså også røre ved den fysisk. Der slikker hun på den for at få godbiden op. Ikke? Så tager jeg hende her nu, og så går vi lidt rundt. Det vil sige, jeg tager egentlig den her kuffert væk fra hende. Alene nu, så kigger hun på den omkring de her ting. Det vil sige, det jeg kan nu, det er, at jeg går med hende snoren her. Den er 10-15 meter, den her snor, ikke? Så nu tager jeg den om på ryggen her, snoren. Gør den lidt lang. Går med den her, fordi så kan hun, du ved, så har jeg hende stadigvæk, og så tager jeg den her godbid, og så viser jeg egentlig, at det kan bedre betale sig, når den her er lidt i bevægelse. Kan I se det? Så får hun den. Og det er altså lydende. Det er jo ikke kun bevægelserne, hun reagerer på. Det er også lydende, ikke? Specielt lydende, ikke? Så jeg står egentlig bare og fodrer hende, så den stille og roligt. Og den er inde i munden, når jeg laver, altså godbiden er inde i munden, når jeg laver den voldsomme lyd, som for eksempel at løfte og kuffer den, ikke? Der. Så slipper jeg ikke godbiden. Fordi så koncentrerer hun sig om den, så stopper lyden, og så slipper jeg godbiden. Nå, men det er det. Nu skal jeg se, hvordan at vi kommer derhen til at lave lidt leg ud af det. Lidt sjov i stedet for, så hun får sine ting ud af det. Kom, skal kom plads. Kan se her. Nu kigger hun selvfølgelig op på godbiden her, i stedet for kufferten. Det giver jeg da en godbid for. Det skal hun da have. Og jeg går væk fra hende, og når hun kommer hen til mig, så får hun godbid. Kan I bare se. Så gør jeg, nu er vi jo kommet så langt, for jeg trænede det her til formiddag. Faktisk første gang. Så nu tager jeg godbiden, eller ikke godbiden, kufferten på den anden side. Og det får hun for. Jeg går væk fra hende igen. Og hun skal jo vælge at komme hen til mig. Der er selvfølgelig også lige en kameramand der. Så kan jeg kalde på hende. Kom, ned i knæ. Det er verdens bedste indkald. Det er sådan, det er. Så laver vi noget andet sjov ud af det. Så skal I bare se. Kom, skat. Ja. Nu lader den lige køre. Så siger hun, jeg bliver lidt nervøs for den. Behøver det ikke være. Kom. Sådan der. Hen, og så lægger jeg den på kufferten. Sådan der. Jeg flytter den igen. Fordi jeg kan ikke stoppe den her øvelse, hvis hun bliver nervøs og går baglæns, som hun gjorde før. Så jeg går hen til den igen, tager kufferten, kører den lidt frem, siger hun, jeg er lidt nervøs, så må jeg bare hen til den igen. Sådan der. Sådan der. Og så et mindre skub, kan I se det, end første gang. Og nu kører den tilbage og kommer hen til os. Så skulle jeg sørge for, at den ikke vælter der. Sådan der. Godt skab. Kom, plads. Kom. Ja. Kom. Så laver jeg det lige en sidste gang, samtidig med, at hun går. At den kører videre, og vi stopper, og så er det det. Så skal jeg se en anden sjov lille ting. Flytter lige fotografens stol her, ikke? Er det okay? Så skal vi ikke slås med den.
så kører vi her. Jeg tager den med ind her. Jeg lader den vælte nu. Den her. På samme måde med, at jeg har godbiden der. Simpelthen lyden, at kufferten er heroppe. Jeg skal egentlig gøre kufferten til ingenting i første omgang. Kufferten har ingen værdi. Jeg har en større værdi. Godbiderne har en større værdi. Ind i flaben. Holde godbiden. Kan I se det? Og lad lyden komme. Og så bliver hun lidt forskrækket, og så slipper hun godbiden, og så kommer hun tilbage til den. Det er fint. Og det er sådan arbejder man videre med alle de her ting. Vi prøver noget andet, fordi at det er, hun har også lavet det her parkour og alt muligt andet sjov og ballade ud af det. Eller sjov og ballade. Nu laver jeg noget andet. Nu beder han egentlig om at komme herop. Skal I bare se. Kom. Gør det lige, så I kan se det, så derfor går vi det den her vej. Kom. Op. Sådan det her. Så får hun altså for det her. Det her ved jeg, eller det ved jeg ikke, det har vi ikke talt om, men jeg kan se, at det har hun trænet før med spande eller træstube, ting hun går op på. Ikke? Det er jo meget moderne, at man kommer op på en spand, og så skal man gå rundt om spanden, altså med bagbenen. Ikke? Så det udnytter jeg jo. Jeg skulle selvfølgelig se, om hun kunne det, og det kan jeg jo så se, det kan hun godt. Og det vil sige, at jeg gør den her til, at den får en anden værdi. Først så skal den ikke have nogen værdi, så det er, at du skal høre den. Men vi bruger den som et stykke legetøj, altså som et stykke arbejdsredskab til at, ligesom spand, ligesom alle mulige andre ting, at hvis den har værdi, så begynder den at sige, hey, det der, så udløser det her måske, at det er, at vi skal være sammen og lave de her sjove ting. Ikke? Så får han til at gå hen over den. Og der får hun også for. Så tager vi hende tilbage igen. Kom, op. Sådan. Vi ser, om hun kan lave en target. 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 Sådan der. Altså, det vil sige, står hun deroppe, og så trykker lige to gange på hånden. Ikke? Det er en måde at få de her lyde væk på. Kom, skat. Sådan der. Det er en måde at få de her lyde væk på. Ved at den ikke er farlig. Se, nu gør hun det af sig selv. Så siger hun, jeg går da lige herop. Fordi at, det har du fået fra før, og det får du da for igen. Også selvom jeg ikke har bedt hende om det, fordi det er jo fordi, hun godt kan det. Og det er jo ikke mig, der har lært hende. Det skal jeg lige hilse dig at sige. Det har hun selv lært. Ikke? Eller sammen med sin mor. Kom. Ja, så var der lige bevægelse på den der. Det gør ikke noget. Det er fint nok. Nu vil jeg godt lige have en lille indkaldsting-agtig, inden det er, at vi slutter. Fordi det er den sidste ting, vi skal gøre, inden at den allersidste øvelse, den foregår om i haven. Den kan I så se, hvis I følger med helt til slutningen. Skal I se her. Nu sætter jeg hende ned, hvis hun gider. Sæt. Sæt. Sådan der. Bliv. Jeg tager en godbid. Lægger den der. Der. Og så vil hun gerne tage den, så siger jeg sæt. Sæt. Der. Bliv. Og det vil sige, jeg går sådan lige lidt bag ved hende. Og så sender jeg hende afsted og beder hende egentlig om bagefter, når hun er færdig med sin opgave. Altså har taget godbiden og kommet tilbage til mig. Nu træder jeg på hende, kan I se det? Det er bare for, at hun skal ikke have succes med at komme derfrem. Det er derfor, man altid arbejder med snor på. Sæt. Sæt. Når jeg siger, at jeg træder på hende, så træder jeg selvfølgelig på snoren, ikke? Det bliver den her snor, eller sådan der. Så er der noget at arbejde med. Kan se, jeg træder lige igen. Fordi hun siger, den vil jeg da godt lige frem til. Ja, men øvelsen ser ikke sådan ud. Sæt, skat. Sæt. Sådan. Gå lige bag ved hende. Hun skal kigge på min hånd, og så sender jeg hende afsted. Søger. Ja. Ja, det var godt, skat. Kom. Sådan. Og hjem igen. Altså hjem til mig. Sådan det her. Det er egentlig den måde, at vi arbejder med de her lyde på, for at vende rundt til et godt billede. Og nu skal I bare se. Nu vil vi den der kuffert være, og den aller sidste øvelse, den kan I komme med ind og se inde i haven. Fordi det er faktisk en af de allervigtigste i hele verden. Kom, tøs. Kom. Dalle. Kom, skat. Det jeg gør nu, det her verdens fedeste leg, skulle jeg sige, det er for alt det, hun har gjort nu, altså det, vi har været sammen og lavet, det er ligegyldigt, hvad vi har lavet. Hver gang vi har trænet og lavet nogle ting, så laver vi den her. Hvad så, skat? Ja, hvad så? Hvad så? Er det her fjol? Er det her leg? Ja, det er. Er det skidestruktureret? Nej, det er det ikke. Hvad går det ud på? Hvad så, skat? Det går ud på, at det her, det vil hun gerne. Ikke?
Og så vil hun gerne lave noget, der er svært. Altså også noget, hun ikke kan finde ud af, siger hun. Fordi det ender med, at vi laver det her tosseri. For 3 dage siden, så var jeg ikke hendes bedste ven. Altså hun har også haft hen mænd, ikke kun mænd, men folks gæsters, hvad hedder sådan noget? Hånd i munden hedder det. Så det skal vi bare have et andet billede af, af det her. Så det her, det er leg, at vi er gode venner. At det er skide hyggeligt. Det her, det er bare sådan noget, hvad så skal jeg? Ja, det der. Det er det, hun arbejder for. Så hvis du gerne vil have alle de ting, når du træner din hund, så husk lige at slutte af med, det her er bare en tosseleg. Det kan være alt muligt andet, du laver. Så det er det. Så god træning til jer derude. Hvad så skal jeg?